Så skal vi møde et heldigt skib. Mens andre gamle stålskibe normalt ender deres dage som rusten skrot, så er det gamle kabelskib Navigator endt som ren luksus. Skibets nye ejere har nemlig omdannet det 70 år gamle skib til et 5-stjernet flydende hotel. Hvis man er et 300 tons tungt stålskib, nu skal vi skubbe ham ud fra kajen. Han kan ikke komme ud. Der har fået kajplads i en af Københavns snævreste kanaler, Nu sejler vi simpelthen ind i ham. så kan man godt bruge et venligt skub. Forhindringer er der nemlig nok af. Broen bag Københavns Operahus er ikke bygget til gamle brede skibe. Det er sådan lige før det ikke kan lade sig gøre, ikke? Men den største udfordring har været overhovedet at gøre det næsten 70 år gamle skib Navigator sejlklart. Nu har jeg jo arbejdet på skibet her i 6 år, og jeg har stadigvæk en checkliste på 7 sider med ting, der skal laves. Og det sådan tror jeg bare, det er. I dag er der ikke bare gået 6 år, der er også brugt næsten 35 millioner kroner på skibet. Du kunne godt have valgt en billigere hobby. Jo, men altså, det startede også med, at jeg byggede modelskib, da jeg var yngre. Og jeg vil også sige, at det var også næsten lige så sjovt, men det er jo noget andet at lave det i, så må sige, rigtig skala. Og så er der jo det dejlige badekar her. Resultatet er et sejlende 5-stjernet hotelskib med 5 luksuriøse dobbeltkahytter. Og så har vi master bedroom her. Der går sådan lidt James Bond i den herinde. Ja, altså det kan ikke være meget bedre, tror jeg. Jeg har sejlet jorden rundt på den mest primitive måde, man overhovedet kan forestille sig. Med sextant og ingen hønner i cockpittet og ingen forbindelse til land og 42 dage i træk. Og altså mindre luksus kan man ikke sejle jorden rundt eller gøre noget på havet på. Jeg vil næsten sige, mere luksus end det her kan man heller ikke gøre det. Luksusen står i skarp kontrast til skibets historie, der som her i maskinrummet er særdeles nærværende. Navigator begyndte som kabelskib i starten af 40'erne og blev senere skoleskib for navigatørelever. Under restaureringen har skibet været splittet ad ned til mindste stump. Der kan man godt lige tænke, puha, der er lang vej hjem der. Det er ud til køkkenet, ikke? Er vi ved at kaste anker? I dag kan Navigator charters på både time- og døgnbasis og med kok. Værsgo. Men Kim Sørensen er også klar til at sælge skibet. Ikke for at få de investerede penge frigjort. Hvis han sælger, vil det være for at købe et nyt, gammelt skib. Det er jo processen med at lave det, som er det interessante. Når det først er færdigt, så er det noget andet.